Yes, så jeg vil jo lige nu snakke om dette emne, som jeg har fået oplyst, og hvorgennem jeg også har fået nogle bilag. Og det her tema, det er fra internationalisering til globalisering. Og ud fra de her 7 bilag og fra forskellige tekster og materialer, vi har arbejdet med i timerne, vil jeg så gå i dybden ved at analysere og diskutere forskellige problemstillinger, som jeg ligesom har analyseret mig frem til i det her inden for det her tema. Så de her centrale problemstillinger, jeg vil komme ind på, det er, hvad betyder globalisering for de forskellige globaliseringsskoler, hvilke drivkræfter førte til globaliseringen, og hvilke konsekvenser havde globaliseringen for velfærdsstaten. Så først vil jeg lige hurtigt snakke kort om, at vi har jo sådan helt grundlæggende det her globaliseringsbegreb, som er et meget diffust begreb, fordi det både, som jeg senere også vil komme ind på, at det både har en meget sådan geografisk klang, hvor det også har fået igennem tiden, det bliver brugt både geografisk, men også når man snakker politisk. Altså politiske debatter og hvordan man fører en politik igennem, der bliver globalisering, det er ofte et begreb, der er anvendt inden for politiske debatter. Så lad os begynde med det første her. Hvad betyder globalisering for de forskellige globaliseringsskoler? Så i globaliseringens lys, som er en tekst, vi har arbejdet med i undervisningen, der har vi ligesom fået introduceret de her 3 globaliseringsskoler. Sådan forskellige former for globalister, eller sådan forskellige grupper af mennesker, som har forholdt sig til globaliseringen. Og men historisk set, så går globaliseringen jo egentlig langt tilbage, men her har vi ligesom de forskellige typer af grupper, som ligesom ser på, hvordan de ser på globaliseringen. Og hyperglobalisterne, de har jo som sagt fokus på den økonomiske sammenhæng. Og magten ligger hos den private sektor og har meget fokus på markedsøkonomi. Hvor transformalister har fokus på den større sammenhæng og helheden. Og altså at de har mere, transformalisterne har mere sådan fokus på individet og forholder sig egentlig relativt sådan til teorien og forholder sig meget til debat. Og her har vi som eksempel Anthony Giddens, hvilket vi kender især inden for samfundsfag. Og det der er, det handler rigtig meget om den her helhed. Aktualitet er et nøglebegreb inden for transformalisterne. Og så har vi skeptikerne, som er meget skeptiske over for globalisering som begreb. Så de ser globaliseringen som en myte, og snakker meget om stormagterne, og kigger meget tilbage egentlig. Og er meget skeptisk over for globaliseringen, og at stormagterne ligesom er dem, der styrer, er stadig dominerende i vores verdenssamfund. Så det er ikke et homogent samfund, så at sige, i vores verdenssamfund. At der stadig er sådan nogle stormagter, som styrer størstedelen, eller som dominerer. Men at de nationale grænser, de bliver bevaret herinde. Og de ser ligesom, at er meget skeptisk over for globaliseringen. Der hvor man ligesom kan dele ind, der er, at vi har jo nogle progressive, noget aktualitet og noget, hvor skeptikerne tager jo ligesom forhold til, eller ser meget tilbage, hvordan det ligesom var tidligere. Yes. Og det betyder så, her har vi så nogle bilag, der ligesom ligger til grund, de her bilag, som vi har fået oplyst. Jeg vil ikke lige nu gå mere i dybden med det. Det er jo selvfølgelig noget, vi kan tage som snak på efterfølgende. Men jeg synes ligesom, at der er noget her, nogle af de andre problemstillinger, som jeg finder egentlig meget relevante. Jeg synes nemlig, det er meget interessant at kigge på, hvilke drivkræfter, der har ført til globaliseringen. Og vi har jo den her teknologiske udvikling, som man allerede kan se i bilag 1. The Rise of the West, hvor der er meget snak om den her teknologi, og det giver jo egentlig også rigtig god mening, at efter vi har
teknologisk udviklet os. Det er for eksempel med transportmidler og med fabrikker, altså at der er kommet den her masseproduktion. Det har jo også gjort, at det er muligt at producere til en stor del af verden, og dermed også fragte med forskellige transportmidler til, altså over hele verden. Så derfor er teknologien helt klart en drivkraft. Og det samme med markedet, og det kan vi se i bilag 2 om krydderihandel, og der vil jeg også sådan drage det geografiske ind i det, fordi altså at geografien, at lige pludselig er verden blevet markant mindre, end den tidligere har været. Altså det er nemmere at komme fra den ene ende af verden til den anden. Og det sidste er magtfordelingen, og det ser vi både i bilag 4, men vi ser det jo allerede også i bilag 1, at altså i starten af globaliseringen ser vi, at der er en eller anden form for et eller andet sådan politisk, økonomisk kapløb, som ligesom, at globaliseringen bliver en eller anden form for magtfordeling, og der er et kapløb om, der er en kamp om magt i Europa, og det er jo ligesom, og det er et kapløb mellem altså alle lande egentlig, og det er også det, som globaliseringen ligesom samler lande om, ikke? Yes. Og så synes jeg, at jeg vil gå lidt ind i især, det er jo så primært fra det sidste bilag 7, som er den statistik, som I kan se herude til højre. Og det er ligesom, hvilke konsekvenser globaliseringen havde for velfærdsstaten. Som der bliver nævnt i den artikel i et af bilagene fra Information, så her er forfatteren af den her artikel meget skeptisk over globalisering, fordi og det er jo en, hvis vi skal kigge tilbage på de her globaliseringsskoler, så er det en udpræget skeptiker, der har skrevet den her artikel. Og det er ligesom det her med, at hun påpeger rigtig meget, hvordan vi har er globalisering en myte, eller er det faktisk noget, vi kan sådan påpege i vores samfund. Fordi nogen i en politisk debat er globalisering på en eller anden måde blevet sådan et værktøj, eller et hvad skal man sige, en måde at komme frem på, ved at det bliver anvendt som et begreb inden for en politisk debat. Og det ses for eksempel ved velfærdsstaten, at jo mere vi sætter skatterne op, og jo mere folk de tjener, jo dyrere bliver vores produkter. Og det gør jo, at det bliver, at der ikke er mange lande uden for, uden for national, så ja, globalt, som vil købe produkterne. Og det gør bare, at vi ikke bliver så konkurrencedygtige. Og derfor bliver globalisering jo også et værktøj i politisk debat. Og det er jo noget, man primært vil se fra højrefløjen. Og altså, det er jo en... Alligevel så er der jo nogen, der vil sige, at som hun påpeger, at egentlig så bliver globalisering omtalt som sådan en organisme, som nærmest lever sit eget liv, men egentlig så kan man jo sætte det over for, er det ikke en bevidst og aktiv politik, som for eksempel højrefløjen, de arbejder med. Vi kan ligesom alligevel se her, at de her velfærdsudgifter, at der er set sådan en fremgang i BNP'en. Og det er jo egentlig sådan, modstrider jo lidt hinanden, ikke? I forhold til artiklen kontra statistikken her. Og altså inden for det her vil man jo se, at der er mange artikler, der vil understøtte skeptikeren. Altså der er skeptiske over for, hvordan globalisering bliver anvendt i en politisk debat. Så ja. Vi kan jo sådan, altså groft sagt, så vil jeg jo sige, at globaliseringsbegrebet indbefatter så meget. Det er et meget diffust begreb på mange måder.
Vi har jo både drivkræfter, som er økonomi og teknologi, magt, geografi, altså det indbefatter så meget globalisering. Men det er jo så det gode spørgsmål, om det er en organisme, eller om det faktisk er noget, vi aktivt kan tage og føle på.